Mange af digtene i bogen fremhæver morens figur og forherliger moderen. Jeg forsøgte faktisk at lede efter et digt af en stor muslimsk poet eller tænker, som hylder faren eller faderfiguren, men jeg kunne faktisk ikke finde frem til et. Så hvis der er nogen derude, der kender et, så vil jeg meget gerne høre om det. Men der er jo utrolig mange smukke hadith omkring kvinden og moren. Der er blandt andet et, hvor der er en mand, der kommer til profeten og spørger ham, hvem har mest fortjent min respekt og kærlighed og mit gode selskab? Og så svarer profeten, din mor. Og så spørger han, jamen efter min mor, hvem så? Og så svarer han igen, din mor. Og igen din mor. Og fjerde gang siger han så, din far. Og det er jo ikke fordi, at kvinden står over manden. Altså, der er jo balance mellem kønnene. I Koranen, der er mænd og kvinder lige over for Gud. Det eneste, der adskiller et menneske fra et andet menneske, det er i dyd eller åndelig fortrinlighed, spirituel fortrinlighed, der kan vi adskille os fra hinanden niveaumæssigt, men ellers er mennesker lige. Men det er klart, at det er en speciel proces at blive mor. At bære barnet i 9 måneder, at føde et barn i smerte. Det er en form for egoets død, når man bliver mor. Fordi man giver afkald på alle sine private projekter. Man giver afkald på at være center, altså på at være i centrum. Fordi der kommer noget, der er større, og noget, der er mere end en selv. Så det er en form for egoets død, og man kan sige, at det oplever manden måske ikke på samme måde. Og det er jo en del af den store jihad i Koranen. Jihad betyder anstrengelse for at beherske sit ego, blandt andet. Og det lærer man, synes jeg, meget som kvinde. Men alle digte er specielt udvalgte, og er dels nogen, der betyder meget for mig. Men der er også en pointe i forhold til, at jeg har ønsket at gøre op faktisk med... Der er også nogle politiske overvejelser i forhold til vores forældres generation. Altså den nye generation af danske muslimer. Er vokset op med en forældregeneration, og ja, selvfølgelig kan man ikke generalisere det og sige, at det gælder alle, men der er mange, som har problemer i forbindelse med social kontrol eller i forbindelse med forældre, som gerne vil vælge deres partner eller ikke acceptere dem, som de er. Eller, det er jo noget universelt, det er jo ikke noget, man kun finder inden for muslimer. Altså, der er tendenser mod, at måske vil opdrage sine børn på en måde, hvor der er for meget social kontrol. Og for eksempel, jeg har et digt af Khalil Gibran, som er en mellemøstlig poet, libanesisk kristen digter. Det er den eneste kristne digter, der er med i bogen, ellers er det selvfølgelig muslimske digter og tænkere. Men han siger, at jeres børn er ikke jeres børn, de er sønner og døtre i livets længsel mod sig selv. Og vi har dem kun til låns, vores børn. Altså, vi ejer dem ikke, og vi ejer ikke deres tanker, vi ejer ikke deres sjæle. Og jeg tror, det er den vigtigste ting, jeg har opdaget eller oplevet i takt med, at jeg blev mor for 7 år siden, det er det her med, hvor svært det er ikke at danne sine børn i sit eget billede, og hvor svært det er at give slip og forstå, at de her børn har deres egen sjæl og deres egen identitet og deres egne tanker og drømme, og vi kan slet ikke nå de her drømme. Hvor meget vi end prøver, og det er vigtigt at give børn tillid og give dem plads og rum til at være det, de er. Citaterne i bogen er også, selvfølgelig de er selektivt udvalgt, også fordi jeg har forsøgt at tage de Koran-citater med, som ligesom betoner det globale fællesskab, der er mellem os mennesker på tværs af religion og kultur og etnicitet og så videre. Og det har været meget vigtigt for mig at betone det her globale fællesskab. Jeg er selv mentalt global fra fødslen, fordi jeg er vokset op i det her krydsfelt. Og det er for mig et udgangspunkt, som jeg gerne vil promovere og være med til at give videre, også til andre. Hvor værdifuldt det egentlig er at stå mellem 2 kulturer og 2 religioner, og man sagtens kan balancere. Så det er bogen også, kan man sige, indirekte et forsøg på at vise det her ståsted.